Og det fik jeg første tid. Jeg tror ikke, jeg så, at du tog førstepladsen, så. Nå. Jeg har slet ikke kommet i mål igen siden første gang. Er du ikke det? Irriterende. Nej, så jeg Shit, mand. prøver for hårdt at perfektionere det, i stedet for Er bare at komme i mål. bare køre i mål. Ja. Jamen, jeg fik ordre der. Ja. Det var ikke meget hurtigere. Ja, det kan godt være, det er de der zigzag. Nej, hvid er helt til venstre, ikke? Det synes jeg faktisk var okay. Jo. Det der, man skal køre venstre om i det der lille gap, der er. Nej, det skal man ikke. Det kan jeg ikke. Se. Det er bare zigzag, og så... Ja. Det her bliver nok min bedste tid. Men det er ikke noget, der slår noget. Jeg holdt det ikke fuldt inde. Okay. Ej, det kører galt, mand. Jeg holder hen. Holder du bare stille? Det ligner det. Ja, men jeg havde tænkt. Jeg prøvede lige at kigge efter det der free cam. Jeg kan bare ikke... Nå. Synes man kunne spotte et eller andet. Men